Halløj og velkommen til. I dag, det bliver sådan en lille video. Jeg ved ikke, hvor lang den bliver præcis, men den bliver ikke så lang som mange af de andre, der har været på det seneste. Og det er fordi, at i går, da vi recordede det her, der var der det der Blitz Game Mode, som vi spillede, og det synes vi var meget skægt. Men vi nåede ikke rigtig så mange games. Og så har vi tænkt, at vi ville spille det igen dagen efter. Men som man kan se, så er det væk. Det er der kommet det her Solid Gold i stedet for. Og de har også fået en triple, det hedder det ikke, trios igen. Det er lidt irriterende, synes jeg. Men ja. I får nogle clips fra de her games, og så må I jo nyde dem. Tada! Ved du, hvorfor den gør det der? Det er fordi, den hentyder til den der. Fordi man er rigtig, rigtig sej, hvis man lige bruger koden kønne ind i shoppen. Og det gør man ved at trykke hernede i Supporter Creator, og så skriver man kønne. Og så kommer til at stå kønne her, og så støtter I mig. Og her på det sidste, der er rigtig, rigtig mange, der har brugt min kode. Og det sætter jeg kæmpe stor pris på. Det betyder virkelig meget. Så ja, tak for det. Og jeg håber, at I vil fortsætte med at bruge den. Oj, der er en, der ikke har været på Twitter endnu. Det er for... Jo, lidt har jeg da. I'm back. Hej. Hvad er det for en update, Vimse? Har du slet ikke haft det? Nej, han er helt væk. Ja, oh my god, kønne, spillet er reddet. Hvad? Okay. Ja, okay, prøv bare. Hvad kunne du godt tænke dig, der ændrer sig i spillet lige nu, kønne? Fly, kom så væk med fly. Tæt på. Væk med RPG. Okay. Jamen, flyet kan ikke længere ramme igennem ting og sager. Okay, det er nej, det er nyt. RPG'en har fået en længere reload time. Sådan yes. Meget længere, det er sådan en sekund ekstra. Okay, nice. Er der flere ting, du kunne tænke dig at få ændret? Deagle. Oh. Deagle er blevet nerfed. Boom, der skader kun 100 til bygninger nu. What? Hvad kunne du mere tænke dig? Er der mere? Så er der noget, der sådan virkelig bare træls, når men noget skal? Er det nu, eller er det først i morgen? I morgen. Okay. Hvad ellers træls? Hvad er træls? Fanden ellers træls? Det er sådan de tre ting. Noget i luften, måske? Light and Redeploy, eller hvad? Nej. Sådan en lille tynd streg der. Zipline. Boom! Yeah. Er de væk? Ingen fall damage på dem mere. Ingen fall damage. Og interact dem, eller button nu. Så nu skal du ikke trykke på en knap. Øj. Saki, har du købt skin i Item Shop? Jeg sidder med en god burger body her, kan jeg fortælle dig, hvem så. Er der kommet burger skin? Det har det været længe. Nå, men jeg tænkte, siden du sagde det, den... Er der kommet et til? Ej, det er det samme. Fuck dig. Saki har bare købt det. Wow, I love us. Wow, I love us. Hvad nu? Bare Saki, der er en burger. Det er jeg glad for. jeg er fan. Jeg har lige med en joyous party. Ej, men isko. Der kommer jeg så til en isko i sådan for en item. Så er det lige et øjne isko også. Det er så der, jeg lige har livet isko. Det er så der, jeg ikke fik lov til at leave isko. Så skal du lige equip burgeren i stedet for tomaten også til at kaste med. Nej, for den skyder langsommere, så det kommer aldrig til at ske. Nå. Gør den det? Ja, jeg kan ikke spamme lige så hurtigt. Kan man ikke finde rocket launcher til chest mere heller? Nej. Get fucked. Det er kun finder, der er drop. Eller airdrops. Det er også rart. Så er der meget mindre af dem. Var det ikke floor loot? Det var det selvfølgelig ikke. Nej, det er lort, der er nice. Explosive kills. Ja, det er det. Nej, der er til fire mand hernede i kælderen. Kommer. Det er nok en to minutter. Og de før, ja. Det er nede i kælderen af huset, de kan ikke komme op. Der ligger fire mand hernede. Fugle angreb. Nå, jeg har fjernet det med 6 centimeter. Den lille hånd på en prik, den der. Hvor fanden er han? Og der. Der er en. Og det går snart på 12. Bam! Fyder du ham? Ja, ham lige på det hovedet, men så glæder jeg ned igen. Er du klar? Skal vi kaste samtidig? Nej, jeg tager ikke. Nej, jeg kom ikke med! Så meget for at få hele holdet op, hva? Endnu.
Åh! Hvad er det? Dance, baby! Lyd for mig. Åh, tre mere. Hvor er han? Kom. Der er sgu også. Der er to! Der er sgu også. Ja. Okay. Jeg kan lige begynde. Ja, den gør ondt. Ej, jeg tabte min pickaxe fight. Åh, satan, he go. Ja, hvad er den min? Satan, den var en pumpe i mit hus, hvis der er den. Det er lige, der landte på mit hus. Det var der sgu. Ja, det er mit hus, der holder fast der. Nej, det var omkring mig, inden for midten af. Det er med Kjelland. Fodboldbanen også, han er hvid. Han er 1 HP. En nok. Det er blevet begge to. Nej, fik begge to. Isbinen. Han er givet fil for skjold. Jeg skal lige få det der. Han er død. Han er hvid. Han er hvid igen. Han er død. Okay, der er et stykke foran mig, de bliver begivet i ryg. Jeg har rainbow bomb ud. Hvad er det værste, der kan ske? Så er jeg kommet med den her friki. En nok. Jeg er blevet fatter på stykker her. En nok, der nu. I don't think he likes me. Oh my god. Oh, jeg blev læst i ryggen, hold kæft. Okay, igen ind. Mr. Judge. Han er headshotet u 96. Den kommer til at gå under. 2. 96 igen. Oh, der er en mere, pusher hen fra... Der er to ud, jeg givet 100 op på det store tag, givet 150 op på det store tag. Først 200. De har intet HP. Min AK går ud. Kommer lige at clean up'er. Du er ikke ham. Det var ham. De skulle bare væk. Skal vi op på dem? Sidder deroppe. Jeg løber ind hernede, I skulle ned i... Gik jeg efter i slag, ja. Jeg bygger os op. Op til dem. Kom her, dreng. Ish. Jeg skal fandme ikke det her. Den ene er lige blevet revivet, så. 8 sekunder, de er døde i stormen. Der er også folk deroppe. Ja, det er jeg også. Men de kommer ned nu. Men det var en rigtig dårlig beslutning. Jeg så ikke, hvor langt ud af stormen egentlig var. Jeg går tilbage igen. Jeg husker lige fækken. Ja, jeg kan lige godt sådan her. Ja, men der er en stærk på den side også. Jeg fik en. 10 sekunder til næste cirkel. Det virker fint. Oh shit, han de får ikke grizzled om det. Ikke hvis jeg kommer over i det her. Okay. Jeg står bare i at tænde med en de. Han døde. Ja, jeg skal lige 105 eller noget. Det var en her. Han var bare død. Jeg er oppe hernede. Der er nogen på den her gode på gul. Der er nogen folk oppe ved huset herovre. Og fuck. Ja. For satan, der kønner jeg. Ej, det er lige meget. Det er lige meget. Hammer. Han... Det var mig, der lige fuckede lidt op. Ui. Bare lidt dem fight. Nå, det var måske ikke helt. Oj, du sidder og har sådan bouncer, havde det været pissegodt på dem der. Ui. Oh, absolutely clutch. What a clutch. Det er altså uheldigt, buddy. Han kunne så nemt at nakke mig. 12 ud i. Oh my god, spil. Er du lige i hånden? Okay. Jeg tror, du har brugt. Jeg svømmer i så meget loot, jeg ikke lige ved, hvad jeg skal gøre. Åh, hvad flæsses flækser du bare dernede, hva'? Nej, men der er døde to hold over lige. Åh, du flækser lige så mange kills, du har fået, hva'? Nej, jeg har kun fået 3 kills. De var to hold, de var stort set... De var stort set alle sammen døde, og så... Har du sådan en? Ja, tak. Hvad er herovre? Hun er røget ud af spillet. Røget ud af spillet? Ja. Lagget sad fast i luften. Det er nede herfra. Nok her med mig. Uh-oh. Det er nede dernede. Kan lige på mig. Jo. Jo, what the fuck? Du vil skudt op for, der er en lige bag jer. Der, helt på bakken. Der, helt op på bakken.
meget vi mere ind i Sigmund, han er, by the way. Ja. Kunne ikke I ryge ned? Eller hvad? Du fik 10 forlæg, hvis det er. Og du har... Ikke noget. Fuck. Nice. Woo!